Miau, hallo! Fra nu af kan du kalde mig Mathias. Pludselig blev København lavet om til Palletown. Cherry cider, Bulbasaur og Squirtle kom af i min favn. Jeg render rundt med iPhone 10, der fører protokol. Gotta catch them all, her er min nye Pokéball. Og Team Rocket, haha, nej de kommer ikke. Pokémon Go, baby, det er mit nye sommerhit. I går der fandt jeg Pikachu på gammel kølandevej. Jeg råbte så højt jeg kunne, jeg vil jeg dig!